Himmerlands Ungdomsskole er en efterskole midt i Vesthimmerland med 80 dejlige elever. Her får eleverne oplevelser for livet, krydret med faglig og personlig udvikling. Sådan. Fællesskab med frihed og ansvar. Faglige og fysiske. Og ikke mindst kreative udfordringer. Jo bedre! Her hos os har du mulighed for en bred vifte af forskellige profilfag, for eksempel fodbold, golf, dans, styrketræning, tekstil og design. Hverdagen på skolen rummer liv, oplevelser og glæde. Hos os skal der gerne være plads til alle. Jeg synes, at vores store styrke det er, at vi har en plads til, at man er forskellige. At man ikke behøver at være den bedste gymnast eller den bedste til matematik, men at der også er plads til dem, der gerne vil være dygtige. At vi kan rumme, kan man sige, alle eleverne. På Himmerlands Ungdomsskole er undervisning i dansk og engelsk og matematik niveaudelt. Det vil sige, at vi inddeler eleverne efter fagligt niveau, og derfor undervises 9. og 10. klasse sammen. Man lægger ikke mærke til, hvem der går på hvilket niveau, men det, er bare, det gør en kæmpe forskel i undervisningen, at man lærer noget, og dem, man arbejder sammen med, de er lige så gode eller dårlige som en selv. Det gør meget. Tæt på nu. Så jeg har lidt problem. Jeg ved, der er 6 ml hver glas. Hvem har lyst til at prøve det første glas? Påtag dig briller med nørd. Det er jo stærk syre og stærk base. Vi er en boglig skole, men ønsker samtidig at tilbyde vores elever en bred vifte af fagmuligheder, så de får chancen for at udvikle og opdage nye sider af sig selv. Selv personligt har jeg været meget skoletræt, så jeg synes, det er meget rart at komme op, hvor du egentlig ikke har bare dansk og matematik, de boglige fag hele tiden. Du kommer ud og oplever noget andet sammen med dem, du rent faktisk går i skole med. Du bestemmer selv, hvad du gerne vil lave, og også så er der selvfølgelig normale timer, ligesom der er på folkeskoler og sådan noget. På et efterskoleophold er der sjældent 2 dage, der er ens. Udover den daglige undervisning er der i løbet af skoleåret en masse anderledes dage, hvor vi bryder skemaet op og erstatter det med et anderledes program. Det kan for eksempel være fagdage, kontaktgruppedage, musikfestival, idrætsstævner og surprise-dage. Hvert år drager hele skolen på skitur, og derudover tilbyder vi rejser i de enkelte profilfag. En almindelig dag på efterskolen er fuld af afveksling. Fra du står op om morgenen til du er træt tumler omkuld i din seng om aftenen, kan du opleve meget. På Himmerlands Ungdomsskole sker der også mange ting, når undervisningen slutter. Alle ugens dage er skolens værksteder åbne, og eleverne kan hele tiden bruge dem. Det vil sige, hver aften er der også mulighed for aktiviteter i musik. Og derudover er der også mulighed for billedkunst, skolekøkken, tekstil, gymnastiksal, idrætshal og ikke mindst skolens store motionsrum. En del af det at være på efterskole er også at lave mad, gøre rent og rydde op efter sig selv. Madkunst det er et valgfag, som eleverne ikke nødvendigvis har valgt skolen på, men når de først kommer herop og ser, hvad det er, man kan lave heroppe, og de fantastiske muligheder, vi har i vores dejlige madlavningslokale, så vælger rigtig mange at have madkunst. Det er et af vores allermest populære valgfag. Man lærer hele tiden nogle nye ting, som man kan bruge til, hvis man flytter hjemmefra. Og det skal jeg snart til. Det synes jeg selvfølgelig det er vigtigt.
Profilfaget dans er for dig, der er vild med at danse. Dansen her på HU, det er både for begyndere, der vil prøve at våge pelsen ude på dansegulvet, og så er det i allerhøjeste grad også for folk, der har gået til dans i mange år, som ikke lægger dansen på hylden ved at tage det over på efterskole. Faget giver plads til dig, som har danset i flere år, men også til dig, som gerne vil udfordre dig selv og prøve noget nyt. I timerne arbejder vi for eksempel med hiphop, street dance, disco, jazz og showdance. Profilfaget dans giver dig chancen for seriøs udvikling inden for dans og performance, efterfulgt af ømme muskler og lysten til at danse endnu mere. Undervisningen i dans varetages blandt andet af Louise Bøjding Heilskov, instruktør og medejer af Aarhus Business School, hvor hun dagligt underviser i dans. Det vigtigste er, at vi er der ved den. Vi er ved bolden, så kommer chancerne. Profilfaget fodbold er for dig, som elsker at lege med en bold. Faget giver plads til dig, som har spillet i flere år, men også til dig, der gerne vil udfordre dig selv og prøve noget nyt. Andreas, du er inde i midten nu. Træningen består blandt andet af taktik, styrke, teknik og kondi. Vi garanterer sved på panden, når du går fra banen, samt en bedre kondition i løbet af kort tid. Jeg har en bold ned fra Maria, kom. Bare lige spille op til Julie, hvis det er. Udover træningen skal hele holdet til nordjysk mesterskab i både indendørs og udendørs fodbold. Her vil vi blandt andet møde andre efterskoler. Herudover vil der komme kampe mod hold for lokalområdet. Profilfaget golf er en mulighed for at spille golf. De har jo muligheden for at komme herud på Aarhus Golfklub og spille lige så meget de vil. Jo. Det gælder både for dig, der aldrig har spillet og gerne vil lære golf, og også for dig, der allerede spiller golf og gerne vil forbedre dit nuværende niveau. Forholdene her i golfklubben, der har vi jo en overdækket træningsbane, så selvom vejret er skidt, så kan vi sagtens stå og træne indenfor. Og så har jeg en trackman, som jeg bruger, når vi står og træner de lange slag på træningsbanen. Og så jeg laver en analyse af alle spillerne og følger dem op, kan man sige, hen over skoleåret, så vi kan se, hvordan udviklingen er. Som del af undervisningen i golf medfølger et juniormedlemskab i Aarhus Golfklub, hvilket giver dig adgang til banerne, også uden for undervisningen. Så prøv lige at svinge tilbage og stoppe, når du er oppe på toppen. Der, ja. Klubbens PGA-træner Allan Høgh står for undervisningen. Allan har spillet i 3 år på landsholdet. Derefter spillede han 3 år som professionel. Han har 2 gange vundet DM i slagspil og 10 gange DM for klubhold. I træningslokalet på Himmerlands Ungdomsskole er formålet at opbygge elevernes grundform, for derefter kunne arbejde med elevernes individuelle mål, f.eks. vægttab, muskelstyrke, muskelstørrelse og hurtighed, og skadeforebyggelse med en kombination af træning af vægte, egen kropsvægt, løb og forskellige elementer af CrossFit. Eleverne lærer desuden om kost og får hjælp til opbygning af egne træningsprogrammer. Profilfaget tekstil og design er faget for dig, der elsker at være kreativ. Skabe noget med dine hænder og ikke mindst din fantasi. Det er rigtig hyggeligt. Det er meget afslappede timer. Man kan sidde og snakke med hinanden og høre noget musik. Og ja, det er rigtig dejligt at være heroppe. I undervisningen vil vi blandt andet arbejde med design, t-shirt, print, syning af både små og store projekter, genbrugsguld, fletteteknikker med mere. Eleverne på tekstilprofilen er selv med til at bestemme, hvilke kreative retninger, der skal bruges mest tid på, og hvilke projekter, der skal arbejdes med. Undervisningen foregår i vores veludstyrede værkstedslokaler. Udover profilfagene har du også mulighed for en masse spændende valgfag. For eksempel madlavning, musik, håndbold, psykologi, guitar, volleyball og billedkunst. Vi arbejder hele tiden med at udvikle vores profil og valgfag. Følg med på www.h-u.dk. Et efterskoleår på Himmerlands Ungdomsskole giver mindst 1000 grunde til at smile. Kom og besøg os. Mød eleverne. Og få en snak om hverdagen, livet og mulighederne på Himmerlands Ungdomsskole. Vi
glæder os til at se dig. Jeg synes, HU det har været alt for fedt, og det kommer jeg aldrig til at glemme. Det er de der 7 mennesker og hvad man nu siger, det bedste år af sit liv. Virkelig once in a lifetime. Det er bare et helt specielt år. Man kommer til at fortryde, hvis man ikke tager på efterskole, fordi man får rigtig meget ud af det. Hvorfor skulle man ikke gøre det? Det er fantastisk. Alle dem, jeg har snakket med, siger, det er et fantastisk år. Måske det er det bedste af deres liv. Så hvorfor ikke tage chancen og prøve? Find os på Facebook.